har vi egentlig ramt vores hotelværelse. Check-in, det gik ikke særlig smooth, men nu har vi egentlig fået vores kort til værelset. Ladet er sindssygt godt. Værelsen er lækker. Nu tror jeg, vi vil drøne op i byen og få shoppet lidt. Vi er på vej ned til Edmondo. Aldrig nogensinde hørt om det før. Vi så det på TikTok, hvilket er verdens bedste rejsetip. Gå ind på TikTok, find steder, attraktioner, restauranter, hvis der er et sted, I skal besøge. Verdensklasse og genialt. Står den på pizza, eller står den på pasta? Hvad siger du? Jeg er faktisk lidt i tvivl. Jeg overvejer lidt, om vi skal tage en pastaret og en pizza, og så dele. Så er den sædvanlige? Ja. Ja. Præcis. Det kunne da være lidt lækkert. Så er vi lige blevet færdige med et måltid på Edmondo. Og Sindssygt lækkert. sindssygt lækkert. En klar 4 ud af 5'er. Prøvet bedre, men helt klart. Kun ikke dansk. Kun ikke dansk. Det har været bedre, men klart besøg værd. Helt klart. Det blev til 2 pizzaer den her gang. Vi sprang pastaen over. Ja. Vi følte for 2 gange serrano. 2 gange serrano. Det også var super lækkert. Parmesan. Og det var sindssygt lækkert. Og ingen dessert. Nej, der var ikke plads. Det er stadig plads til. Jeg gad ellers godt. Så har vi lige fået en gang morgenmad fra Little Tiana, hvilket var super lækkert. Vi begge to fik en gang surdejsbrød med noget toppings. Så nu er vi friske og klar til at komme på Museum of Illusions her i Hamburg. En tur på Museum of Illusions i Hamburg, hvilket var kaotisk. At den lige i 2 klasseture rammer vi. En dansk klassetur og en tysk med skrinebæren. Hvilket også har sin charme, men det blev lidt for kaotisk i dag. Så alt den lige overall oplevelse, det er, at vi går videre til shopping. Det er meget sjovt at prøve. Det er meget sjovt at komme ind og se forskellige ting. Men det er også fint at komme ud derfra, når der er skrinebær. Vi er bedre til at shoppe. Lad os sige det sådan. Nu skal vi til